Hey guys, and welcome back. If it's the first time, hello. Today I'm gonna show you something that you probably forgot. Maybe you haven't even seen these commercials before. So, let's get right to it. あなたお帰りなさい。スーバニア。ポンガ。よし、ポンガ。ガルポンガ。おいしいご飯作ろうね。どんどんデンマークはね。タクタクタクタク。これがね、いびつの精力剤なんだよ。リラハウフ。おいしいよ。どうぞ。Dennis Dynamite. Knor og bearnaise. En verden fuld af smag. Paul Bundgaard! I don't know why I find these funny, but it is. Fy! Tror ni att jag, en stor svensk skådespelare, ska stå här och göra reklam för den här skittidningen? Det är ynk! Fy! Danish commercials is like, you see a line? Yeah, let's cross it. Yeah. Danbolig præsenterer myter på boligmarkedet. Folk på landet er nogle bonderøve. Hvad skal du have for den bitte ko der? De søster. Forstederne er et stort betonhelvede. Chok! Men bare... Der sker ikke en skid i provinsen. Der bor kun stinkende rige mennesker i whiskybæltet. Man burde egentlig sende det ned til Afrika. Prøver du at blive røgfri? Det bløde tyggegummi fra Nicorette smager så godt, at du vil gøre alt for at få et. Elsker at lave mad. Elsker at spise det. Fettuccine. Frisk. Jeg forstår ikke folk på slankekur. Jeg vil have fløde, og jeg vil have bacon. Jeg vil gerne have smag, og jeg vil have meget af det. Piskefløde. Jeg forstår ikke så meget af alt det her light. Jeg har aldrig set en, der var glad, der var på slankekur. Det her. Ned i frikadellen, så bliver den sprød og lækker. Videre. Jeg vil også godt have nogle piger, hvor man kan tage fat i en dejlig stor bås. Jeg gider ikke light. Jeg gider det overhovedet ikke. Netto. Lige ud af posen. Det var vel nok penge. Find dig i Ekstrabladet, eller find dig i hvad som helst. You can't say that. You can't do that. We did that. We said that. Here's a cute one. Katte ville vælge Whiskas. Gør dit måltid til et mesterværk. 3 kroner margarine. Den bedste til stegning. Jeg synes, der er mange ting, der er billige. Altid flinke, selvom der er hundredvis af mennesker, som hjælper altid. Det er fine, friske grøntsager, og det er det hver dag. De bedste piger, det er Netto-piger. Derfor. Why we gotta go ahead and do that? The best girls are Netto girls, and we even made songs about it. What is this? Tarteletter. Hej, tarteletter! Så til fads. Skal han tarteletter? Eller røvne eller levende, som man siger. Hej, tarteletter! Brug Branson, din vidunderlige kvinde, ja. Hej, tarteletter! Nej, jeg er ikke nødt. Men jeg tager den mor. Værsgo, hej, tarteletter! Jeg er jo så bare lige en. Hej, tarteletter! Hej, tarteletter! Nye rejsende. Hej, billetter. Jeg kan ikke glemme flere ned. Ja, det er utroligt, hvad man kan nå. Okay. I mean, this is just my humble opinion, but Danish commercials go too far. And trust me, guys, this was a soft launch. It gets worse. My name is Real Dank Frank. Have a great day.